det politiet? Skynd jer at komme. Det er min mand. Han slår mig ihjel. Han har en skruetrækker. Skynd jer at komme. Han kan være ham et øjeblik. Man kan ikke regne med ham. Han er fuldstændig sindssyg. Skynd jer nu at komme. Ja, jeg ved, hvor vi bor. Du kan ikke lige spørge mig om lige nu. Jeg kan ikke huske det. Og I må skynde jer. Men han er fuldstændig rappelende galt. Vi bor Uromager Toften nummer 12. Jeg slår dig fandme ihjel nu. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Hvad? Satan! Der var du din satan! Kan du så lige fast ro nu? Satan! Der stopper vi her. Biler, gå derhen, mand. Og så lige Brumme. Sæt ham ned i bilen. Afgang med dig. Ui! Og så slapper du af. Ja, godt. Kom til bare frem, lille frue. De ser da ikke godt ud. Ja, jeg mener, at de er jo kommet til skade. Jeg har det så dårligt. Brumme! Kald lige en ambulance over radioen. Jeg har ondt godt. Der. Kun der, det kan ikke passe. Ja, tag det nu bare helt roligt. Så skal der nok lige komme en ambulance, så kan de tjekke på hospitalet. Ja, tag det roligt, tag det roligt. Ja, det gør ondt. Ja, det gør da så ondt. Han er sindssyg. Ja, jamen. Det gør så ondt. Ja, se, nu skal de se der kommer ambulancen. Det var godt nok hurtigt. Ja, vi hørte, der var behov for hjælp. Ja. Kom nu her. Kom her. Ja. Ja. Nå, lille frue. Er de så klar til at tage afsted? Ja. Ja, men det bliver så lige 2500 kroner inklusive moms. Ja, brugerbetaling, lille de. Ja. Der er en anholdelse, den koster 600 kroner. Ja, og der har de altså heldige, fordi der er rabat i denne måned. Så er der håndjernsgebyr, ja, og ambulancetransport, det er 1800 kroner. Og så er der tillæg for efter klokken 17 på 50. Altså i alt 2500 kroner. Jamen, jeg kan da ikke betale. Vi har jo ingen penge. Min mand trækker det hele op, og vi får bistand. Vil det sige, at de ikke agter at betale? Jamen, jeg har jo ingen penge. Pinligt. Yderst pinligt. Brumme, kom bare ind med manden igen. Konen vil ikke betale. Slip du ham bare løs igen. Sådan, ja. Rolig. Din satans kælling, jeg slår dig ihjel. Rolig nu. Og her har de deres skruetrækker igen. Det må I da ikke. Jamen, lille frue, det er de jo altså selv ude om. De burde jo vide, at statens tilbud til borgerne bestemt ikke er gratis. Men han slår mig jo i. Ja, for helvede, slår dig ihjel. Satans kælling. Lige et øjeblik. Nu skal I se her. Se, her har jeg et kort til min svogers begravelsesfirma. Ja, de 3 skovle, ja, i jævn fordeling af jord. Og han har tilbud på alle former for begravelser i denne måned. Så, god fornøjelse. Tak! Satans kælling, jeg slår